What up boys, velkommen tilbage til noget, der var en kæmpe succes sidste år, så vi gør det selvfølgelig igen i år, det er pakkeleg. Med en masse, jeg har faktisk 20 gaver med den her gang, jeg havde kun 10 sidste år, så vi stepper lidt op i år. Ja, vi ikke stepper op på gæsterne, vi har stadig Jake her med. Hvor kunne du ikke tage den op? 24. Det var sådan... Nej, det er faktisk 20, det kunne jeg faktisk godt gøre. Så konceptet er egentlig meget simpelt. Der er 20 gaver, jeg har en masse spørgsmål. Det er både general knowledge, det er fodboldspørgsmål, og det er også julerelaterede spørgsmål, så der er lidt af det hele. Jeg kommer til at stille spørgsmål skiftevis til dem hver. I starten, hvis man svarer rigtigt, må man bare tage en tilfældig af de her 20 gaver. Når alle 20 gaver er blevet delt ud, så har vi en stjælerunde, ligesom en god gammel pakkeleg. Hvis man svarer rigtigt på et spørgsmål, så må man sjovt nok tage en gave fra den anden. Okay. Og når vi er færdige, så har man de pakker, man har, og så skal man åbne dem. For cross glider. Oh. Den næste uge der på den. Oh my god. Oh my god. Har du ikke taget lidt på? Jo. Er I klar? Var det til os eller til dem? Til jer. Okay, jeg er klar. Ja, jeg er klar. Men også til dem. Er I klar? No. Nice. Sig det. Aye, aye, captain. Vi starter ud med det første spørgsmål til Matt. Yes! Du kan gå først. Hvor skal jeg altid starte? Scudettoen er navnet på titlen i hvilken europæisk liga? Hvad sagde jeg? Du hørte ham godt. Scudetto. Scudetto, ja. Den hedder bare Scudetto. Ja. Og nej, det er ikke en pastaret. Men... Okay. Kom med. Den anden bedste række i Spanien. Den hedder vel Segunda, der er sådan noget. Ja, præcis. Det var det tætteste, jeg kom på. Det er Italien, der svarede. Scudetto? Han sagde, at det lød som en pastaret. Ja, for eksempel. Det kunne ikke få en større ledelse. Ja. Jamen, altså, prøv lige at se A. Ja. Ja, så kalder du den Scudetto. Det er navnet på den. Nej, den hedder CA. Okay. JK, ja. Spørgsmål nummer 2. Hvilken klub vandt Alan Shearer Premier League titlen med? Blackburn og Newcastle. Blackburn og Newcastle. Han vandt den med Newcastle. Forkert, det var Blackburn! Goddammit. Nå. Ej, JK. Hvis du det. Det er sgu mig. Ja, vi tager fodboldspørgsmål mere. Mats, Red Bull ejer en fodboldklub i Østrig. Ja. Hvilken by er det? Salzburg. Korrekt, Mads! Come on! Du må tage en pakke. Det var det, jeg havde lige glemt at pakke også. Ja, der er faktisk... Jeg har sådan lidt, der er så mange pakker i åbenbart shit, så tag 2 pakker. JK, hvilke 2 hold spiller i Barcelona-derbyet? Espanyol og Barcelona. Det er korrekt! Du må også tage... Den er banger på mærken. Yes. På mærken. Der ligger en peber nede herinde. Mads? Hvem var den nye dommer i X-Factor, som overtog Olands plads? Jamen problemet er sådan, det kan jeg jo ikke navnet. Jeg melder blank, jeg kan ikke navne. Det er Kwame Liu. Jeg havde aldrig gættet det. JK? Det er mig. Hvilket dyr lykkedes det for første gang at transplantere et hjerte fra til et menneske? En hest. Forkert, det var en gris. Så der er nogen, der render rundt og siger... Der har et gris, ja. What the fuck? Der er også nogle news i år, faktisk. Det kan da godt være. Det er fordi, jeg får dit hjerte, så altså bare sådan... Hvad så? Ja. Hvor mange år havde dronning Margrethe den anden regeret Danmark den 14. januar? 50. Korrekt, Mads! Nu har jeg mange gaver. Ja. Shut the f*** up! Okay, JK, hvornår blev covid-19 ikke længere betragtet som en samfundskritisk sygdom og alle restriktioner ophævet i Danmark? Bare giv mig 2022. Giv mig måneden. Nå. maj. Det er forkert. Det var 1. februar. Matt, hvor blev Jesus født? Den er så nem! Den er så nem! Et barn er født i Bethlehem. Bethlehem. Jeg føler, at det her det, jeg føler, det er sådan en speciel jule. 100%. Jeg tror, det er en cykel. Du kan faktisk åbne den med det samme, så Matt. Du kan faktisk åbne den med det samme. Se, hvad er det? Jeg er ligesom, jeg gjorde sidste år. Sådan noget, hvor du skal, og så ved du bare, åbne op. Giv ud, hvad det er. Åh, det er en ice ting. Ja, og you have just been iced. Who saw that coming? Well, I did. Wow, Matt, du er blevet iced. Kan vide, hvem der havde predicted det? Fuck, det er også bare en god dag, jeg får der på, kan det er jo fredag. Præcis. Spildt, Matt, spildt. Fucking hell. Jesus Christ, han er... Holy fucking shit! My man was thirsty! Ja, jeg vil spørge. Fair play, Matt. Fair play. Du må så tage en gave til, selvfølgelig. Hva? Ja, var det sygt? Han fik hans favorit, så man kan tage 2. JK? Oh ja. Kris Kringle er et slang navnet på hvilken kendt julefigur? Julemanden. Korrekt! Let's go! Så det også i en Sidemans video her den anden dag. Det var derfor, jeg fandt ud af det. Fuck, det er nogle dårlige spørgsmål. Okay, Matt. Jeg er enig.
Du har vildt lidt seks gaver. Det er nogle fucking gode spørgsmål. Ja. Men siger det ikke altså ikke også dårlige spørgsmål, hvis jeg fører? Ja, det er faktisk true. Ja, good point, good point, good point. Hvad putter man traditionelt på toppen af et juletræ? En julestjerne. Det var faktisk ikke svaret i Saibans video. Så du far svarer forkert, og jeg skal faktisk have resten af gaverne. Ja, det er løgn. Danmark er det korrekt. Åh, hvorfor skal alt være... Det er så racistisk, Kraus. Fordi det er ikke Danmark. Jamen, tænk dig ud. Tænk på andre. Tænk på børn i Afrika. Racist. Danmark first. Ja, yeah. Og Afrika er det thirsty. JK, i filmen Alene Hjemme, hvor er det, McAllisters rejser hen? Paris. Korrekt. Kom nu. Du må tage to gaver. Jeg håber lidt, det her er en deodorant, fordi Matt har brug for den. Matt, hvilken tidligere FIFA World Player of the Year blev præsident i hans eget land i 2018? George Weah. Korrekt. Jeg tager de her to, der er hjerter på, så den skal være god. Oh. For fuck. Var det enten en kat eller en sambuka-alarm? Ja. Så jeg skal åbne den nu. Ja. Bro, kan jeg ikke også bare åbne mine gaver? Du skal åbne den nu, og det der ligger i, skal du tage på. Ja, fucking damn. Wow. Oh, nej. Wow. Oh, nej. Er det måske vores exclusive redderen for 3 år siden? Det er det da. Kan vi lige se, kan kameraet lige se den? Han er ikke på. Den tager han ikke. Den skal du have på resten af visionen, Matt. Hvis du kan den selvfølgelig. Jeg håber, du kan. Jeg tager den over min hoodie. Hold da op. Smash. Se nu mor. I'm gonna smash that. It's the most beautiful time of the year. I feel the streets burn so much. Okay. I should be. Hvad er det traditionelt man gør, hvis to mennesker befinder sig under en mistelting? Men kysser. Sådan, Matt, du må tage to gaver mere. Well, så er der faktisk kun to gaver tilbage, det vil sige, at vi skal bare have et mere korrekt svar. Hvordan siger man glædelig jul på spansk? Brother, prøv at tænk, nu er jeg bare væk. Tænk på sange. Feliz Navidad. Jeg troede, det var sådan noget Jerusalem kind of shit, eller sådan noget. Tillykke, JK, du får de sidste to gaver. Nå, anyways, alle gaver er blevet fordelt, og hermed begynder runden, hvor vi kan stjæle fra hinanden. Yeah. Må jeg ikke også give til ham? Hvad vil du give? Jeg vil gerne give ham den her. Hvad fuck er det? Det er fucking sten. Det er literally sten. Oh my god, jeg tror, det var en lort. Hvilken placering fik Danmark i deres VM-gruppe? 4. Sådan, Matt, du må stjæle en gave fra JK. Hvorfor ikke stenen? Fordi jeg kan ikke lide sten. JK, hvem var den nye medvært i Vild med Dans? Du må jo kraftedeme holde. Han er over det hele, bitch. Han er med i alt. Melvin. Det er godt bud. Det er Martin Johannes Larsen. Og finder han bare 3 navne og sætter sammen. Mads, hvad er navnet på den deltager, der vandt X-Factor 2022? Mads? Ej. Han har også svaret. Han hedder Mads. Fuld navn. Mads Moldt. Ja. Korrekt, Matt. Du får lov til at vælge en gave fra JK. JK, hvem gav en lussing til Chris Rock til Oscar-uddelingen? Will Smith. Det var Will Smith. Let's go, JK. Giv mig min fucking sten. Fuck you. Han tager stenen. Jeg skal have min sten. Mads, hvilket køretøj på 2 hjul blev det lovpligtigt at iføre sig hjem, når man benytter? Lovpligtigt at køre hjem, når man kører? Bro, what are you talking about, man? Elløbhjul. Sådan, Matt. Noget af stenen. Nej, men jeg tager ham. JK, og der gik, vi fortsætter, hvilket sociale medie opkøbte Elon Musk efter... Twitter. Nej, nu tager jeg den her. Okay. Han har brugt tid på at pakke den her ind, han ikke med den. Hvilken uventet situation opstod i et af X-Factor liveshowsene? Jeg kan et par stykker, men jeg går med strømafbrydelse. Korrekt. Okay. Matt, ja. Hvilket nummer var det mest spillet i Danmark på Spotify? Og jeg giver dig... Fire valgmuligheder. Det er selvfølgelig ikke. Du kan lige så godt give ham sangen, nu du er i gang. Stor mand. 2. Kender ikke i morgen. 3. Feberdrømme. Eller 4. Mookie Bar. Den første. Gælder. Som var? Nej, men jeg kan ikke huske. Stor mand. Stor mand. Det er korrekt, Matt. Jeg får ikke nogen gaver. Julen er ødelagt. Du er ligesom The Grinch, Kraus. Jeg vil gerne have, at du tager tilbage tidligere år, JK. Der var en stor retssag mellem 2 personer, der blev livestreamet på YouTube. Hvem var de 2 personer? Skal jeg nævne begge 2? Ja. Fuck. Johnny Depp og Amy Winehouse. Forkert. Det var Amber Heard. Og med det er vi done. Så Matt har lavet en stor hejs, JK. Men
Woohoo! Men skete det ikke også omvendt sidste år? Var det noget, jeg kun havde én gave eller sådan noget? Jo, tror jeg. Så det er faktisk en chain! Enig. Så der skal åbnes nogle gaver, og jeg tænker, at Mads, du kan lige godt bare flænse igennem. Men jeg fik stenen! Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Så suck my ass! Det er en fucking iPhone! Comedy. Hvad står der? Challenge? It's a challenge! Vi har en shaker bon. Til mere. Hvad? Hvorfor var jeg en del af det? Der sker sådan, at I skal se, om der kan drikke den hurtigst. Den, der drikker den hurtigst, må give den anden et i numsen. 3, 2, 1, go! Altså, fair play, det gik fucking stærkt! Fuck! Jeg skal lige tage den med stil. Sådan der. Okay. Yeah boy. Kan man se det ordentligt? Vent dig lige lidt, Matt. Så. Yeah boy. Crush, giv den noget magic. En gang til. Hvad er det her? Den ekstra one. Vi har simpelthen kommet. Hvad er det? Hey, kakao på. M&M's kakao på. Ej, må jeg få det? Den er tom. Nå, der... Åh, oh, nej. Sådan. Wow! Wow. Godt, det Kraft, ikke det er jul. Er det ikke straf, når jeg ikke har fået wow, nogen gave? Det er faktisk rigtigt, det er faktisk rigtigt. Okay. Men... Ja. Du skal klippe dig skæld. Du er faktisk ikke nu. Til Mads. Straffen er... Hvorfor ikke til dig? Fordi jeg er ikke med i det her. Okay, færdig. I make the rules. Straffen er, at du må post en Instagram story på Mads Instagram. Du kan tage et billede af mig med den her. Ja, det vil jeg faktisk. Det kan faktisk være fucking sjovt. Giv mig telefonen. Tag dit ben op, og så kryds det. Okay, er du klar? Ja. Ja, så jeg synes, det bliver godt. Jeg håber, I alle har en rigtig dejlig jul. Jeg støtter den side mere, end jeg gjorde mig så glad for, hvad jeg er for. Det var den bedste gave, jeg kunne få. Yes, og med det, Mads, vi kan muntre dig op igen. Du kan få lov til at åbne to gaver igen. Kan det byttes? Nej. Okay. Hvorfor kigger du på mig? Jeg har ikke gjort noget. Wow! Challenge! It's another challenge! En dag laver en crowds, en video, der er under halvanden time lang. Well, challengen er 30 sekunders challenge. Det er den gode gamle måde, at en skal sige, jeg kan nævne så mange af whatever ting, og så den anden skal enten ligesom gå et højere tal, eller sige bullshit. Så hvad vinder man? Det finder jeg ud af, det er altså, du vinder oprigtigt noget. Altså, det er ikke, okay. Sådan, det er ikke sådan, at du får en straf for at vinde. Okay. Hvor mange klubber kan du nævne på 30 sekunder, der har vundet Champions League? Jeg kan nævne 10, I guess. Jeg siger 11. Jeg siger 12. Han er i sekunder, han er. Det er cap. Ja, det tror jeg også. Well, JK, 30 sekunder. Din tid starter nu. Forest. AC Milan, Barcelona, Real Madrid, Bayern, Inter, AC Milan. Har du slet ikke Jo, fuck. Mangler vi så? Så mangler vi... Hvor er vi henne? Big Six. Chelsea, Liverpool, United, Arsenal. Nå nej. Jeg ved det ikke. Hvor mange? Ja, det er faktisk også spørgsmål. Aston Villa, når jeg tænker med Forest. Jeg har nævnt Forest som det første. Forest, det godt, men jeg overvejer faktisk Villa, men jeg er slet ikke sikker på dem. Nej, okay. Så Matt må faktisk få lov til at return the favor. Du må give JK et smæk. Er du klar, JK? Okay. 3. Au! Nej. Jeg tager den store der. Den store. Nå, exposed. Wow, hvad er der nede i, Matt? Hvorfor er der en banan? Der er en banan! Hvorfor? Du er blevet bananet, Matt. Hvorfor? Så det er en challenge. Hvad er det, jeg skal? Kig ind i kameraet og spise bananen. Nej, men så JK's tur. Åh, den er faktisk god! Suck my ass, man! No way! Og Nutella Bready! No way! Skal jeg lave en challenge, om hurtigt jeg kan tømme den her? Yeah. Jo, Matt, du hopper bare videre. Imens du... Krausterne, den er også fucking tom. Krausterne, den... Wow! Det var sponsoren! Oh, for fuck! Det mener man sgu da lige om! Vi skal takke dagens sponsor! Ja, mine damer og herrer, så sidder vi jo her.
Som sagt, vi skal lige takke dagens sponsor, Eneba.com. Skud ud til dem, det er selvfølgelig betalt og sponsoreret det her indslag her, men Eneba.com, jamen altså det er blevet jul, det er vinter, derfor har de selvfølgelig også, you know it, winter sale, som I kan se her, 10% ved basically bare bruge den her kode, hohoho, og du kan få, altså, bitterligt fucking alt herinde, altså, come on man, hvis jeg lige rykker mit kamera her den gang, så kan I se lidt bedre. I kan se alle mulige spil, både til PlayStation, computer, Xbox, you name it. I kan få ting til spil, V-Bucks, FIFA Points, man kan få nogle monies ind på Steam osv. Og det jeg faktisk også plejer at gøre, det er, hvis jeg skal købe FIFA Points, så går jeg bare her en PSN gift cards. De plejer nogle gange plejer de at have billigere gift cards herinde, det vil sige, at en 400 kroners gift card kan nogle gange koste 350 kroner. Så kan man godt hurtigt regne ud af hovedet. Det er lidt lidt gratis penge. Ja, præcis. En anden, jeg også plejer at gøre, det er faktisk at købe PSN Plus Memberships herinde. Også ofte er det billigere at købe det herinde fra end gennem, hvad hedder det, PlayStation Networks egen side. Så det er bare en lille tip til jer derude, som sagt. Nu er det også jul og så videre. Vi skal nyde juleferien. Så ja, hvis I mangler noget til at spille, I mangler noget at sidde og game i jeres juleferie, så tjek Eneba, der kommer ud. Der er link til dem nede i beskrivelsen. Og med det, lad os bare hoppe tilbage til nogle flere pakker, der skal åbnes. Det er ikke pack som i pakkeåbning FIFA. Det er faktisk sjovt, det plejer jeg også at sige, når jeg laver det her. Vi skal åbne rigtig fysiske pakker. Ja. Og så vil jeg nyde den her juleskum. Peace out. Oh. En kløpind! Oh. Det kan ikke også ende sidste år. Nej. Nå. Det var det ikke. Lad os se. Bang! Hey. Og McDonald's, kom nu! McDonald's gavekort! Ikke kig vel, jeg ved godt, hvad jeg kunne. Cheeseburger, hallo? Kan jeg spise 400 kroner? Hvad? What the fuck? Okay, faktisk 170. Men, oh my fuck god. Helt sikkert. Så når vi lige rammer byen, og så lige på vej hjem, så flexer man bare lige gavekortet. Så kommer der lige. Let's go. Det har jeg i hvert fald besluttet mig for. Okay. Nej, nice, man. Yndigt. Hey! Oh, ved du hvad? Det er faktisk godt, jeg får det. H&M er banger. At jeg er loyal til det her. Vent, hvor meget er der på? Hallo, 500? Det står vi højere. 150 kroner. Ved du hvad? Det værste, eller det fede er, du kan lige så købe to sådan en t-shirt på der. Ja, præcis. Ja, ja. Så det er ikke gævner. Jamen, det tager jeg. Godt, okay, med. Really. Der kommer den helt fine lytter for det fulde fyrvin frem. Umuligt. Det er sådan, når der er pakkeler i set 8 kids klassen. Lad bare lige blive sådan. Jeg vil gerne kunne bruge den igen, for eksempel. Det kan du teknisk set også. Små, sure, sour, jungle fruit. Lige til nytår. Bang, bang. Bang, bang. Så er der algo. Jeg synes, at Jack er der, der skal lov til at åbne en pakke. Woo! Er den også tom? Er den engang? Hey! Hey! Oh, loot! Oh, wow. It's coming up! Hvis jeg vinder en mild nu, hvordan fungerer sådan noget? Jeg er ikke lutter ligesom Kraus. Det står bagpå, hvordan man gør det. Jeg blev simpelthen træt af at være sådan noget nu igennem hele, så nu er jeg tilbage igen. Hey, der var juleskum. Yeah. Noget som Matt rent faktisk kunne bruge, og er glad for. Yeah. Hvad er det på? Det er sukkerpopcorn. Karamelpopcorn. Jeg er fucking banger, bro. Jeg vil nok ikke købe det selv. Ja. Men du får den spist. Nej, det gør jeg nok ikke. Så tager jeg med. Okay. Matt, your turn. Krudinuten. Skriver noget med karamelhavs eller hvad? Jeg har aldrig prøvet den før, men det lyder frød. Er det Rasmus Lauge? Nej, det er Ronaldo. Det er vores favorit. Den er banger. Fucking fantastisk. Så har vi den sidste gave. Den bedste gave. Giv mig det bedste sidst. Det er stenen. Hvad? Hvor skal han afsløre alting? Vi er spændt på at se, hvad der gemmer sig i posen. Vi kan ikke se endnu, selvfølgelig. Lad os se, hvad der gemmer sig i. Det er... En sten! Oh, så ja, det var det. Var der ikke et twist? Nej, det var faktisk bare en sten. Så ja, jeg håber, I nytter at se med alle sammen. Hvis jeg har smidt like, vi har lavet julekontent også på JK's kanal og på Mads kanal, så hop ind og tjek det ud. Der er link til dem nede i beskrivelsen. Jeg håber, I nytter at se med. Det var en fornøjelse. Og jeg er nødt til at sige en... Peace.